Her har vi Sausjern. Den sø, hvor jeg bor. Den kommer ind derovre fra. Går rundt om søen og over til indgangen her. Det er solskin i dag, så jeg har masser af ting til tørre. I dag er det de skind, jeg ligger på om natten. Man går den her op til køkkenet. Jeg har 31 trappetrin op til køkkenet. Her er det. Det roder lidt. Jeg har ikke lige givet det rydde op i dag. Det er fordi solen skinner. Jeg har siddet derovre og læst. Der er forskellige hylder til forskellige ting. Alt sammen lavet til den enkelte detalje. Her var der håndvasken. Madbeholdningen.